Ja, vi fik nyt tag på ejendommen for knap 10 år siden. Og i den anledning fik vi også suppleret vores isolation og undertag. Det hele blev så fint. Og så tænkte vi ville ikke risikere, at der kommer hverken mus eller mor eller andre gnaver ind og ødelægger det der fine resultat, vi fik lavet dengang. En gnavsirene er et ultralydsapparat. Den udsender højfrekvenslyde, som svinger fra 15.000 Hz og op til 65.000 Hz. Det vil sige, at den skræmmer mus, rotter, mor og flagmus væk. Grunden til, at vi købte en gnavsirene, var, at vi havde en mor på loftet. Vi har et sommerhus i Nørre Nebel, og der var vi over en weekend, og så larmede det helt vildt på loftet om aftenen. Da vi fik taget al vores isolering, eller alt taget af, der kunne vi simpelthen se, hvor moren har været, og den har været i hele huset. Jeg tror, jeg har flere morer over flere forskellige årrækker. Her på pejsestuen, hvor vi sidder nu, var det også splittet ad. Monteringen, det er super enkelt, for jeg har bare spændt den på en af spærrene deroppe med en ledningsstrip, og så sat den medfølgende kabel i en sådan forlænget ledning, og så strøm til. Så hvis der er nogen måske, der er lidt i tvivl og tænker, jamen sådan en gang plastik der, kan det skræmme det væk? Det kan jeg sige, det kan det. Og det vil jeg simpelthen lægge hånden på kogepladen på, fordi det virker 100% for os.